Jeg lever med lort. Ej, det er seriøst for klamt. Slap du af, kvindemenneske. Nej, det er simpelthen for ulækkert. Har du husket letmælken? Ja, det kan jeg da se, du har. Ja, det står her i hvert fald. Ekstra lidt fedt. Nej, det er ikke rigtigt. Lige til slankekuren. Hvad hvis du maler lige der? Nå, mener du lige der? Seriøst, han er så klam. Ja, jeg ved det godt. Vi burde lægge sagen mod dem alle sammen, du ved. Mændene, de er altså forfærdelige. Vi kan jo ikke leve uden dem. Jeg ved det godt, det er helt syret. Ja, men hvis nu vi lægger sagen, du ved, professionelt med advokater og sådan. Jeg står faktisk lige her, at du ved det, og jeg kan tage dig i enhver retssag. Så tag mig i retten. Ja, du klarer jo ikke. Fint, så gør vi det. Jeg går ud og snakker med min advokat lige nu. Jeg synes, jeg måske er lige overkant. Lad os stramme den. Jeg vil være din advokat. Vi vinder, skat, vi vinder. Nice.